Så det første gang, der er nogen, der hører den nu her, og ja, den hedder Julemanden fra Vild. Det bliver jul uden sne i år, det kan vi takke os selv for. Den er med firehjulstrækker, kører på marken og brænde år. Det bliver jul uden rensdyr, når der var ro i deres papir. Men der er masser af vilde ulve til at bære deres gevir. Hvis han overhovedet er til. Det bliver jul uden frost på snuden af Rudolfs røde tur. Men han kan købe en plastikdips på Wish, så det ser sådan ud. Det bliver flot med CO2 sammen med flæskesvær fra en økosol fra et sted, vi aldrig selv ville bo. Hans GPS var ikke sat til, og han bliver efterlyst på Facebook i et julehyggebro. Det var også hans egen skyld, hvis han overhovedet er til. Han kæmpede sig igennem varme pumpers larmende propeller og faldt på sin vej til skorstenen på et tag med solceller. Det lykkedes ham at komme ind i et fyrrum, hvor fyret var gået ud. Men han blev fanget af bevægelsessensor, og alarmcentralen kom ud. Julemanden var vild. Hans GPS var ikke sat til, og han blev efterlyst på Facebook. Jeg tror, jeg så om det 1,47. Jeg er under 30 her. Skål! Der er nogen, der har prøvet at google. Måske er der noget på YouTube. Det er et gammelt opslag. Det er ude fra gruppens emne. Er der en administrator? Kom nu, vi skal have fået en julemand. Hjælp, gør noget.